Jamen, jeg skal ind og puste kokain direkte op i røvhullet på mine medarbejdere. Jeg skal selvfølgelig ikke. Jeg skal ligesom ind og give dem noget inspiration i deres altså, ellers fuldstændig ligegyldige tilværelse. Jamen det som rovdyr de gør, når de ser et bytte inden for 600 meter, eller bare sige 600 meter, de angriber, ikke? Det samme skal I. I skal bare gøre det med tøj. Folk skal ikke dø af det. Men det skal fandme være tæt på. De forskellige styles, vi nu har, der ligger lunt i svinget til at blive solgt hver dag, ikke? Lige fra Næstø til Paris til London. Tag nu bare med Lene for eksempel. Tidlig ansat. Dejlig pige. Frisk pige. Fars pige. Decemberdag 2006. Højresvingsulykke. Ryger ned på gaden. Får bidt begge benene af en rottweiler. Hun kan stadig på arbejde mandagen. Går så ikke så meget muligt primært på sådan en lille knaller. 25 år, men det er altså 25 år. Jeg synes, vi skal give en hånd. Skider du, når du går på lokum? Det er ikke altid. Du skal også bare tisse nogle gange. Du skal pisse, når du skal pisse. Du skal sende ud, når du skal sende ud. Hvornår skal du sende ud? Nå, Karl Iver, hvad siger du? Altså, jeg tænker, for det første er det jo Pride, så vi kunne godt køre regnbuefarve måske. Det er fucking kedeligt. Altså, hvis vi får Arthur Wolf, så er det forsiden, ikke? Der er ikke noget at rafle om. Så skal vi køre fonden ind over mandens bryster. Må jeg lige der tilbyde dig en lille smule kritik? Aldrig sige mandens bryster. Hvis jeg er her, så siger du ikke mandens bryster. Vi kører ham på forsiden, selvfølgelig. Tak skal du have. Mandens bryster. Ah, fej. Jeg kan sgu noget med det her med at skrive. Altså, interessen, den stammer jo faktisk helt tilbage fra folkeskolen under en tema uge julen. Simpelthen skaber julebladet Krudtnissen. Og der er ret stor efterspørgsel ret hurtigt. Altså, vi er jo både inde og røre ved Jesus Kristus, og vi har Outlandish med ind over. Jamen, kan det ikke foregå i samme juleblad? Nej, det kan det ikke. Men ja, det kan det godt. Giv mig pen og papir. Jeg skriver, hvad du siger. Bring mig runer og hieroglyffer. Og jeg... Giv mig runer og hieroglyffer. Jeg både ser og lytter. Jeg er lige blevet færdig med at arrangere Hugo Helmigs konfirmation, og i den forbindelse der får jeg ideen til en 3-dagsfestival. Vi dropper armbåndet, vi får dørmand på, og det skal være dørmand, der kender folk. De skal vide, hvem der har meldt sig til inde på Facebook. Fuck Distortion. Hvad er det, Distortion kan? De sidste 8 år, der er Suspekt blevet genforenet hver gang. Klubben har spillet. De holder en fest på en båd. Altså, hvad fanden er det? Meget mindre Rune RK. Meget, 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 meget mindre Rune RK. Mere frihed, højt til loftet. Jeg tænker Ørestaden. Røde festivaltoiletter, grønt rullegræs og sorte sten fra Jamaica. Hvis han kan.